Gør vi? Ja. Jeg skal svare på, hvorfor jeg ikke kan anbefale X-Factor. Det kan jeg ikke, fordi der kun er én eneste vinder i X-Factor, og det er TV2. Alle de deltagende vil på et eller andet tidspunkt ramme panden i muren i løbet af konkurrencens forløb, og så går de ned med en depression, tror at de ingenting kan. Mange af de stiller op, fordi far og mor de har sendt dem derind, og TV2 de sluger det råt, fordi det har seerværdi. Så står der en eller anden stakkel og synger, fordi mor har tvunget hende derind, og så elsker man at skælde ud på Blachman, fordi han siger sandheden. Jeg er fuldstændig enig med Blachman i de der holdninger der. Jeg synes måske, at hans sprog det kan være upassende i forhold til, hvad overgang vi har med at gøre, men han har ret. De der mennesker, der tror, at deres børn skal udleve deres ambitioner, som de ikke selv fik udlevet, de skulle skamme sig. Når man deltager i X-Factor, så bliver man banket frem af alle mulige professionelle trænere og stylister og coacher, og jeg skal komme efter dig, som lærer folk noget. Det vil sige, at de indoktrinerer mere, end de lærer, hvilket betyder, at de i virkeligheden ikke kan det, vi ser, de fremfører, for de kan kun lige nøjagtigt det, som de har fået lært i forbindelse med at stå og lave en performance på 2 minutter. De aner ikke, hvorfor de gør det, de gør, og hvordan man egentlig skal nå frem til det resultat, for det er blevet totalt indoktrineret af de her coaches. Når så man vinder X-Factor, der er jo en vinder hver år, så står man på scenen i parken, og så er der ligesom ikke mere at hente. Så har man faktisk nået toppen, fordi det er hver eneste gang, man starter op i branchen og vil være noget, så tænker man bare, det var mig, der stod i parken og havde 80.000 publikummer. Det er toppen af, hvad man kan opnå i Danmark. Den dag, de vinder X-Factor, så har de nået toppen. De aner ikke, hvordan de er havnet der, og de har ikke selv haft nogle værktøjer, der har skaffet dem derop. Og så kan det kun gå ned af, for næste gang, så er der knap så mange publikummer. Så man får en fuldstændig vrangforestilling af, hvad det vil sige at være i musikbranchen, ved at deltage i en konkurrence som X-Factor. Og X-Factors TV2-medarbejdere gør intet for at hjælpe de mennesker, som går ud, eller for at forberede dem på, hvad det egentlig er, de går ind til, når de starter i X-Factor. Og de gør absolut ingenting for dem, efter de har vundet. De får pladekontrakten, gå ud og lave den plade, farvel, tak, vi har tjent vores seertal hjem. Og vi kan se, at den holder, fordi der er ingen af de der faktorvindere, eller for den sags skyld stjerne for en aften, eller hvad det nu har heddet, der har formået at holde sig på toppen. Der er ingen af dem, der kan prale af, at de det næste år har haft fuld fart i karrieren og stået på scenen 150 gange. Så de har ikke været gearet til det, og det, der skal følge efter, det har ikke været planlagt. Det vil sige, at der bliver et tomrum. Det skulle have været planlagt, inden man vandt, sådan som man var klar til at tage karrierekanonen op. Det var den korte udgave af, hvorfor man skal holde sig fra X-Factor.